Og velkommen til Susannes. Denne her film, den er lavet live på Facebook og er efterfølgende uploadet til YouTube. Hej til Anita, og velkommen til. Kan vi se, hvor mange der har lyst til at kigge med? Og Brita kigger med. Velkommen til, Brita. Og Gitte. Hej, Sara. Det, jeg tænker, vi skal lidt her, eller jeg skal lidt her i dag, det er, at jeg vil farvelægge denne her fisk fra Gummiapan. Hej til Rut. Og hvis der er nogen, der er interesseret i den, så kan man hernede se, hvilket nummer den har. 21 010 103. Og den kostede 32 danske kroner, og min er købt op hos Ellingen. Det kan godt være, at Karsten hos Luna Hobby har fået dem. Det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke kunne udtale mig om. Min er fra Ellingen. Jeg har allerede stemplet nogen og gjort dem klar. Sådan så vi ikke skal bruge så meget tid på det. Hej til Eva Marie. Noget af det, jeg fortalte sidst i forhold til neokolder, det er, at det bedste er selvfølgelig at lave på akvarelkarton, fordi det kan tage rigtig meget vand. Men man kan altså også godt lave det på andet end akvarel. Her har jeg taget en akvarelkarton. Det er godt, Eva Marie. hvor jeg har farvelagt en bestemt farve. Nu kan jeg så finde, prøve at se, om jeg kan finde den samme her. Og den er her. Her har jeg så gjort det samme på plænekort, som er mit foretrukne karton til alt muligt, fordi det er billigere og mindre i vægtfylde end mange andre. Og her kan man se forskel på de her to, og vi skal nok lege med det, når vi kommer ned og skal farve en fisk. Fordi der har jeg lavet både fisken i akvarel og i plænekort. Og jeg skal nok tage fisken lidt højere op. Jeg tænker, når jeg begynder at farvelægge, så kan jeg zoome ind, så I lidt bedre kan se, at jeg farvelægger. Jeg bliver også nødt til at sige, at jeg har kun gjort det her meget, meget lidt. Den her fisk, den har jeg lavet på kursus hos Lisbeth Skrabtræf her for en lille måneds tid siden. Det er min første fisk, så vi skal i gang med fisk nummer to. Det her, det er lavet ud fra at kigge på et billede, Jeanette har lavet. Og så fik vi nogle farver. Og så skulle vi begynde at farvelægge. Så det her, det er mit første forsøg, og det kan godt være, at det næste forsøg, jeg laver, bliver bedre. Men der ligger selvfølgelig denne her, så jeg har den som reference i forhold til, hvordan kan jeg lave lys, hvordan kan jeg lave mørk. Det kan også godt være, at den kommer til at se helt anderledes ud. Men inden man begynder at male, hvis man ikke har malet før, så anbefaler jeg, at man henter et billede. Nu vil jeg gerne lave den her fisk i andre farver end lige i det her, og det håber jeg, I synes er okay. Denne her fisk, den er lavet ved hjælp af tre farver. Den er lavet ved hjælp af den, der hedder 031, som hedder Oranges Yellow. Lad os se, om man kan løfte dem. Jeg ved ikke, om man kan læse det, når det kommer herop. Men vi kan jo lige prøve, om den vil zoome. Det ved den ikke rigtigt. Men den hedder i hvert fald til slut 031. Og mine, de er jo købt hos Ellingen. Den anden, der bliver brugt, den hedder Flame Red, selvom den er orange. Og så hedder den 050. Og så er der brugt sort, som hedder 009. Det er til at lave denne her fisk. Jeg tænker så, at jeg gerne vil prøve at lave nogle andre fisk. Og jeg har lagt tre sæt farver op her. Og jeg tænker, at jeg starter med at vil lave en i noget blåt. Jeg skal stadigvæk bruge den sorte. Og så skal jeg bruge
Nu ved jeg ikke, om I har de her farver, men hvis man gerne vil vide det, så bruger jeg den, der hedder turkisgrøn, hedder den. Turquoise Green, og den hedder 191. Og så bruger jeg den, der hedder Cobalt Blue, og den har nummer 160. Så det tænker jeg, at vi skal lave en fisk med det, hvis der er mere tid. Jeg tænker, at vi gør det en times tid, ikke meget mere. Så har jeg to andre sæt, jeg kan lege videre med, men dem ligger jeg lige til side. Så kan jeg tage dem, som det er. Og det er som sagt denne her fisk, jeg skal lave. Jeg har stemplet, og det skal jeg nok lige snakke lidt om at stemple. Det her, det er akvarel. Og det er ikke noget dyrt akvarelpapir. Jeg tror, det her det er købt i Rema, Netto, et eller andet for en eller anden pakke. Det er pænt tyk. Jeg kender ikke grammene. 220-225 måske. Og jeg har lavet nogle forskellige stempler. Så har jeg også stemplet på plain cut. Dem har jeg hernede i bunden. Og det der er, det er, at plain cut kan ikke tåle lige så meget vand. Det er den, jeg har herover. Det er den, der er mest hvid, og min akvarel. Jeg kunne godt have brugt en hvid akvarel, men så er vi oppe i de dyre udgaver. Så længe jeg leger, så længe jeg øver mig, så bruger jeg bare billig akvarel. Men de her to, de er stemplet, og de er stemplet med samme sværte. Og vi farver dem med samme farver, så vi ligesom kan se, hvad sker der, når man maler henholdsvis den ene og den anden i forhold til mængden af vand. Noget af det, man også skal have, når man skal sådan noget her, det er et stykke køkkenrulle. Det er altså en god idé lige at have i nærheden, så det har jeg også. Når vi nu arbejder med akvarelfarver, så skal vi jo stemple vores motiv. Og jeg har vist den tidligere, nu viser jeg den igen. Det her, det er en fra Tree Scoop. Jeg ved ikke, om det er på hendes Facebook-side, eller det er hendes hjemmeside, jeg har fundet den på. Og der er sikkert andre, der har lavet. Men den her hedder Sværte Overblik. Og så står der her, hvis man vil lave vandbaseret farvelægning, så kan man bruge alle dem, der er sat kryds på hernede, og herover kan man se, hvad der er for nogle stempeltyper. Den med det største kryds, det er den, der bliver anbefalet, den, der er bedst at arbejde med, nemmest at bruge. Og i det her tilfælde, der er det Versafine Claire. Og den har jeg også stemplet mine motiver med. Jeg har lavet et par andre motiver, hvor jeg har stemplet med en archival ink. Den står også her på listen. Den har bare ikke stort kryds, så det er ikke en af dem, som er den bedste, eller den, der er den bedste. I kan ikke bruge Distress Ink, fordi Distress Ink det er også akvarel, så det vil løbe ud, når I begynder at farvelægge. Så er der et eller andet med, man kan stemple med nogle usynlige stempler eller sådan et eller andet. Det er altså ikke forstand på, fordi jeg stempler ikke særlig meget. Men Versafine Claire, alternativt akvarelink eller noget andet, som er en fast ink, altså en alkoholink. Men jeg kan anbefale, at man downloader den her, fordi den har alkoholbaseret farvelægning. Det er Copic, Promarker, Chameleon, Color, Tones og Spektrum. Og hvis man så har vandbaseret farvelægning, så er det SIG, Distress, Pensel og vandbaseret blik. Og på den anden side her, så står der velegnet til tekststempler, kan stemple på plast 3, kan benyttes til heat embossing, blending og baggrunde, eventuel kantsværtning og kan stemple på sort karton. Så her der er en ret god guide til, hvad er det for nogle typer, der kan bruges. Og jeg ved som sagt ikke, hvor gammel den er, men jeg tænker sagtens, man kan finde den inde hos Tree Scoop stadigvæk. Og den var ganske gratis. Nu prøver jeg at se, om jeg kan zoome lidt ned, så vi ikke er så langt væk. Og der skal jeg lige have det her til at samarbejde. Det skal være her omkring, tænker jeg. Jeg kan altid rykke min plade. Sådan der. Jeg har taget min Tim Holtz glasplade rejseudgaven frem. Den her, den vil jeg have liggende som reference, så den skubber vi her op i siden. Så har jeg de to forskellige motiver her. Mit akvarel og mit ganske almindelige plain cut karton. Og jeg tænker, at jeg starter med mit akvarel.
Det, man gør med de her neokolder, og jeg kan lige fortælle, hvilke farver jeg vil arbejde med, det er 191, det er den her. Så man starter simpelthen med på et eller andet. Det kan du tro, du må spørge om, Elisabeth, lige 2 sekunder. Man tager simpelthen og putter farven ned på sit underlag. Det kan være glas, det kan være, en akrylklods, det kan være en plastiklomme, det kan være hvad som helst. Den anden, som vi skal bruge, den hedder 160. Så den kører vi også på her og kører lige lidt godt med farve, fordi jeg skal bruge dem af flere omgange. Og så skal jeg bruge noget sort. Og sort, den hedder 009. Sådan her. Nu har jeg lagt noget farve klar, som jeg skal lave med min fisk. Stemplet kan jeg lige tage frem igen, og ellers så kan I huske, at I jo kan... skal jeg lige finde, hvor den kan ses der. Må I jo huske, at man kan altid starte de her film igen, så får man de her informationer, hvis man ikke har været med helt fra start, så jeg ikke skal gentage mig selv. Nu tænker jeg ved farvelægge, og man kan jo farvelægge både med en vandpensel. De kloge siger, at det er en dårlig idé. Når jeg kigger på nettet, hvad folk gør, så bruger de også vandpensler. Det her, det er en Nuvo vandpensel. Jeg har også sådan nogle billige nogen fra søsterne Green, søsterne Grene. Der er 3 forskellige slags, 3 forskellige størrelser. Dem kan I også sagtens bruge. Jeg har ikke opdaget i det her, der er nogen forskel. Nogen foretrækker at bruge almindelige vandpensler. Så skal man tage nogen, der er lidt fine, lidt spidsede i det, som de her. Nok mest den der, tænker jeg, er super god. Men nu kan vi lege lidt med både den ene og den anden type. Jeg kan starte med min vandpensel. Når man farvelægger, så farvelægger vi altid med den lyseste farve først. Og jeg kan lige se, at jeg skal rykke lidt her, for vi får mine farver med ind i billedet. Så det gør jeg bare sådan. Det vil sige, at man tager simpelthen... nu kan jeg lige trykke på den her, så jeg er sikker på, at min pensel bliver våd. Jeg kunne også dyppe den op i min vandskål, som jeg har her. Og det er sådan en, den har jeg også købt hos Ellingen. Jeg kan desværre ikke huske prisen, fordi der stod ikke pris på. Men det er jo bare en vandbøtte, og den der falder vandet ikke ud af, når man bruger den. Nå, det første vi gør hernede, det er, at vi giver selvfølgelig noget farve, som er den lyse. Så noget vand og op i vores farve, og jo mere vand vi tilfører op i det her, jo lysere bliver det. Så lyst vi nu synes, vi vil. Jeg kan eventuelt også trykke noget mere vand ud her, hvis jeg gerne vil have mere. Jeg skal lige knække mine bobler, hvis jeg kan det. Det kan jeg ikke. Sådan. Handler hos gummiapen, det kan man også godt. Man skal bare være opmærksom på, at der er længere leveringstid, hvis man handler hos gummiapen. Den vandbøtte, den må du have fat i, Lisbeth. Det er hurtigere at få det fra Ellingen, og prisforskellen er der altså ikke noget forskel på. Men det vælger I jo selv, hvor I vil bestille henne. Noget farve på, og det jeg simpelthen valgte at gøre, og nu er jeg jo ikke ekspert, men jeg puttede jo simpelthen bare den blå farve lidt over det hele. Hvis jeg synes, eller tidligere var det en gul, hvis jeg synes, den er for lys, så tager jeg noget mere farve ind i her. Så fik den lige lidt mere farve på. Men jeg skal også passe på, at det ikke får for meget farve til at starte med. Og I kan jo godt se her, der er ikke noget kunst i det her, jeg laver. Jeg tror faktisk, jeg lige laver ind over øjet også bare for det. Jeg er ikke ekspert i at farvelægge. Jeg er heller ikke ekspert i at gøre det sådan pænt til kanten, men jeg klasker simpelthen bare vandfarve på her. Hvis jeg nu skulle have lagt for meget farve et eller andet sted, det kan vi prøve. Jeg giver den lige en farve her på halen, og nu kommer jeg lige uden for kanten. Hvis man kommer uden for kanten, så kan man tage et stykke køkkenrulle og lige dup farven op.
Og så det, jeg fik udenfor, er faktisk suget væk. Jeg kan også her have fået lavet en meget mørk farve. Se om vi kan det, for jeg har vand på. Så kan man jo ved hjælp af vand trække farven ud, når man bruger akvarel karton. Så jo mere vand jeg tilfører, jo mere kan jeg flytte min farve. Hvis jeg ikke synes, jeg får flyttet den nok, et stykke køkkenrulle, og så blev den meget, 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 meget svag lynhurtigt. Så, så længe I er i akvarelkarton, så har vi lidt mere sådan bevægelsesfrihed i forhold til at farvelægge. Og jeg skal nok også lave noget live, hvor vi prøver at lave noget baggrundssjov. Nu har jeg givet den her meget, meget lys blå. Så kan jeg jo arbejde med, om jeg gerne vil give den mere farve. Jeg kigger lige, om der er nogen, der har skrevet noget, jeg ikke ved. Eller noget, jeg ikke har set. Ja, Lisbeth skriver, at hun, Jeanette anbefaler, at man køber hos de danske forhandlere. Det er nemlig helt korrekt. Også fordi, at der er så lang levering, når man gør det direkte. Nu kom jeg til at gå over i den mørke farve. Den vil jeg ikke have endnu. Så kan man jo bare gøre sådan her og trykke vand ud. Og så til sidst, så har man en ren pensel, også selvom der er farve på her. Jeg vil egentlig gerne have noget mere af den der turkise, så jeg putter lige lidt mere herned. Og så vil jeg ikke have lige så meget vand på. Fordi nu vil vi gerne prøve at lave lidt mørkere skygger. Og nu har jeg ikke lige så meget vand på, så derfor kan jeg lægge mørke skygger op her. Og her. Det er nemlig rigtigt, at PostNord er mega langsom over for Sverige. De er faktisk også mega langsom i Danmark i ret mange tilfælde. Nu lægger jeg bare lige noget mørkere farve her, lige hvor jeg har lyst til at gøre det, og man kan have alle mulige gode teknikker om, at man gør det efter et eller andet system eller noget. Nu putter jeg lige lidt vand på her, fordi jeg har faktisk fået min blå farve lidt herud, og den vil jeg egentlig gerne have lidt væk. Og det kan jeg faktisk gøre ret nemt ved at opløse det med køkkenrullen herude, og så suger det op i køkkenrullen. Der er faktisk også lidt her. Men ellers så kan man reparere bagefter, hvis det er. Men ellers så sidder man jo bare og giver farve der, hvor man synes, det skal være. Jeg kan kigge lidt over på min reference-tegning her, og ligesom få nogle idéer om, hvor kan jeg lave det lysere, og hvor kan jeg lave det mørkere, hvis man gerne vil det. Og som sagt, I spørger bare, så prøver jeg at se, om jeg kan se, hvad I har skrevet. Nu lægger vi lige noget mere mørk på, så nu går jeg over i den her mørkere farve, den koboldfarven. Og der ligger jeg noget herop. Hvis jeg synes, det bliver for voldsomt, så tilfører vi bare vand. Og så kan vi flytte på farven. Nu behøver den jo ikke at være helt ens, ligesom den anden, jeg lavede, så nu prøver jeg måske at lægge farven lidt anderledes. Og igen, jeg bruger kun en vandpensel. Lige i det her tilfælde. De streger, der er her på fisken, og de små skæl, det kan også være en rettesnor til at sige, der ligger man lige lidt ekstra farve. Men det behøver man ikke. I bestemmer jo helt selv, hvor og hvordan I vil lave jeres farvelægning. Og hvis man ikke var med fra starten, så er jeg altså ikke ekspert i det her. Jeg ved godt, jeg siger, at jeg både tegner og maler, men det er altså ikke sådan noget figurmaling her. Og tegning, det er sådan tegne efter, havde jeg nær sagt. Tegninger, hvor man kigger på billeder eller motiver, og så tegner noget. Det er ikke sådan noget ligesom det her. Sådan nogle fine streger. Og jeg kan blive ved og blive ved og blive ved og putte farve på, eller putte mere vand på og flytte på min farve. Hvis jeg nu beslutter, at igen så fik jeg for meget farve hernede, jamen så tager jeg jo bare min vandpensel
og glatter ud i det. Og jo mere jeg kan bruge min køkkenrulle til at tage lidt af det af, jo mere jeg flytter på den her pensel, jo mere flytter jeg på farven. Og det kan jeg, fordi det er akvarel. Og så længe at det er vådt, så vi kunne se her, jeg kan fjerne det meste af farven, fordi det er akvarel. Så på den måde får vi mulighed for at ændre og rette på vores billede, hvis vi synes, det er gået helt galt, fordi det er akvarel. Men vi kan en god del af det samme på Play & Cut. Og igen, jo mere vand vi tilfører, jo mere sådan udfadede kanter får vi også. Heroppe har jeg sådan en meget sådan skarp kant. Den vil jeg godt have lidt væk, så fører vi vand på og flytter lidt på farven. Og lidt her. Så lidt herud. Og I kan se, at jeg har stadigvæk lidt farve hernede, og det giver faktisk ret meget farve, når jeg tager det op og tager det med mig. Og ellers så kan jeg jo altid tage min farve igen og putte noget mere på, så jeg får en endnu kraftigere farve. Lader det tørre helt op, så kan jeg altså lægge mere på og mere farve. Men det gør jeg ikke i denne her live. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at vi sidder og kører med varme blæser. Så lege. Lige så meget man vil. Hvis man nu synes, at man vil have mere farve i det her, så har vi jo stadigvæk den sorte. Og hvis vi nu tager lidt af den sorte med herover, og måske lige lidt for meget, så det kan være, at jeg skal have lidt mere blåt på med den. Og lidt mere blåt ind i den sorte. Så får jeg jo en lidt anden nuance, end jeg havde før, og en lidt mørkere farve igen, som jeg kan lægge på. Og det er ikke helt sikkert, at man kan se det lige godt hele tiden, men blande rundt i det her og skabe lidt jeres egen farver. Og jeg kan se, at jeg er kommet uden for billedet igen her, eller uden for min tegning. Jeg sagde jo også, at jeg ikke var super god til det her. Den sorte kan jeg også bruge til at lave mere sort herinde i øjet, hvis jeg ville det. Nu laver vi et helt sort øje på den her. Eller måske lidt ekstra sådan skyggekanter nogle steder. Det vil jeg måske også gerne have. Og igen, hvis jeg synes, det er for meget, så tager jeg vandet og kører her og får ligesom fjernet lidt af farven igen. Eller bruger min køkkenrulle til at tage farven af. Så nu tog jeg det sorte af, jeg havde lagt før, fordi jeg fortrød måske lige lidt, at jeg havde noget sort på. Jeg skal lige have lidt mere blåt. Godt tænke mig, at den blev lidt mørkere. Så nu tager jeg lige min vandpensel, det ser I ikke. Men jeg dypper den lige ude på min køkkenrulle, så nu er den sådan rimelig tørret op, så nu kan jeg lidt bedre putte farve på her. Hvis jeg ikke synes, jeg får en intens nok farve, så kan jeg tage min crayon her og tage en dråbe vand og lægge heroppe i enden. Prøv lige at se, om jeg kan. Jeg skal bare ikke have for meget. Kom så. Sådan. Nu har jeg en dråbe vand herop, og det man så egentlig kan, det er, at man kan herop køre rundt og køre rundt og køre rundt og køre rundt, men der skal ikke for meget vand på. Men jeg opløser simpelthen vanddråben herop i enden på min farve. Og skulle gerne få en mere intens farve, det får jeg også, kan I se det? Så på denne her måde kan jeg få endnu mere farve på min fisk, hvis jeg gerne ville det. Synes jeg, at jeg får for meget farve på nu, jamen så kan jeg igen tilføje vand eller hente noget mere herop. Så der er rigtig mange måder til at få
ført den her farve ud. Nu tager jeg lige noget vand hernede, og så prøver vi lige at se, om vi kan fjerne lidt her, uden at bruge servietten. Men nu bliver der i hvert fald lidt lysere felt her, fordi jeg bliver ved med at tilføje vand og putte det ekstra farve af, jeg har herovre. Så nu begynder vi at få sådan et lyst bælte her. Så kan vi flytte den der farve ud til siden. Og heroppe kan vi sprede den blå lidt. Vi skal lige have lidt mere vand på, så vi ikke får så meget. Det fik jeg ikke. Jeg tager lige mit køkkenrulle her og duber lige en lille smule af det her meget våde derpå. Så igen vil jeg lege og hente farve her på min farvespids. Kan jeg lave lidt mere intens farver rundt omkring. Sådan. Synes jeg da egentlig, jeg har klaret meget godt i min forsøg her. Så det her, det var på akvarel. Nu fjerner vi lige alle farverne på nær den sorte. Så laver vi det lige en gang til. Og jeg tager lige et nyt stykke køkkenrulle. Og så kan vi bruge en pensel i stedet for at bruge en vandpensel. Sådan. Så nu kan jeg jo bruge denne her som reference i stedet for den gule. Sådan her. Og så farvelægger vi lige en gang til. Jeg skal lige lidt ind i billedet. Jeg skal lige have noget farve. Ja, det blev en super flot blå. Jeg tænkte også, at de her guldfisk, de må godt blive noget andet. Og jeg er ikke så berejst, så jeg er helt sikker på, at man også kan finde blå fisk og alt muligt andet. Nu sætter jeg lige låg på min vandpensel. Hvis man vil sikre sig, at den bliver ren, så trykker man vand ud, og så kan man eventuelt lige køre den af her på et stykke køkkenrulle, og lige tage lidt overskydende farve. Men de vil stille og roligt få farve. Men det skal ikke være bekymret for. Det er vand. Så vi lægger lige den væk, og så tager vi en pensel i stedet for. Og der bruger jeg jo den her vandspand til at have min pensel i, og jeg kan dupe på kanten. Jeg skal lige se, om I kan se lidt med på det. Ellers så må vi lige rykke en lille smule ned. Sådan. Men simpelthen tage vand op og dupe af her på kanten af jeres vandbøtte. Og så gør jeg nøjagtigt det samme som før. Jeg går ned og henter farven hernede. Og jo mere vand jeg tilføjer, jo lysere får jeg farven. Nu er vi over på plain cut, så der har jeg ikke lige så meget bevægelsesfrihed. Men vi kan jo prøve at se, hvad vi kan få ud af det. Vi lærer kun af at lege. Så nu har jeg puttet noget farve ned på. Nu henter jeg noget vand. Jeg ryster den lige en gang, så jeg ikke får sådan en ordentlig vand. Vandbalje med herover. Jeg kan godt flytte på min farve, kan jeg se. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se det, fordi jeg er i den lyse. Men det er ikke lige så nemt at flytte på farven. Jeg prøver lige igen. Og jeg skal jo igen huske, play and cut, det er begrænset, hvor meget vand vi ligesom kan tilføje. Og ligesom vi gjorde før, så kan man også, fordi nu det er jo vådt, det er jo play and cut. Så nu kan jeg gøre sådan med køkkenrullen. Den fjerner ikke lige så meget farve, som den gjorde, da det var akvarelkarton. Men jeg kan føre farve på, afhængig af, hvor meget vand jeg har puttet i min farve. Så bliver det tyndere, eller lysere og lysere og lysere og lysere. Og det første, jeg gør, det er, at jeg bruger den lyse farve. Den blev så brugt lidt hurtigere her, fordi den er ikke lige så lys som på den anden. Men det er også mere bare for at vise, at man kan godt farvelægge på plain cut.
eller noget andet. Det behøver ikke lige at være plain cut. Men plain cut tror jeg er den farve, eller det karton, som de fleste nok har sådan et elske-hade forhold til. Fordi det er lidt, hvad hedder det, groft i det i overfladen. Jeg bruger det meget. Jeg synes, det har en rigtig appetitlig pris. Eller hvad vi skal sige. Se, nu laver jeg bare sådan lidt striber her, lidt ligesom på den anden med det farve, jeg har herovre. Og så tager jeg vand, og ikke mere farve, men prøver at trække lidt på min farve. Og det kan jeg sagtens. Det er ikke sikkert, det er lige så nemt for jer at se, men det kan jeg faktisk godt. De steder, der var hvide før, er ikke helt hvide. De er ikke super farvefyldte, men de er i hvert fald heller ikke hvide. Og det er lidt herinde, der ser man det måske lidt tydeligere. Så lad være med at gå i panik, hvis I vil lege med akvareller. Det behøver ikke at være de her farver. Nu synes jeg bare, det gode ved de her farver, det er, at i en lille æske, sådan en Tim Holst æske, er jeg op og have, jeg tror, jeg har tæt på 20 farver nu. Og det betyder, at det fylder ikke særlig meget. Jeg kan have meget lidt med, hvis jeg gerne vil farve motiver, så skal jeg har faktisk vist det forleden dag, hvor jeg viser sådan en, lidt ligesom en toilettaske ting, jeg har med, hvor jeg kan have det hele liggende i. Men hvis jeg skulle over og lave akvarel, det kan jeg lige prøve at hente 2 sekunder, fordi man kan jo også akvarelle med, hvad tager vi her, vi tager lige denne her, med Distress Ink. Det kan vi jo også godt lave akvarel med, og det foregår jo ved, at man tager dem her og putter noget akvarelfarve herned på sin plade. Og så tager man sin pensel og fører vand på, og så på den her måde får vi taget vores farve med. Jeg skal lige finde et restkarton, så jeg ikke ødelægger mit billede, men derfor kan vi sagtens bruge det her. Men hvis jeg skulle have 20 med af dem her, så fylder det meget. Jeg kunne selvfølgelig have de små med. Men det fylder bare mere, end det gør, hvis man bruger de her farver. Og så synes jeg faktisk, at det er nemmere at vande dem her ud. Altså lave forskellige nuancer af farver. Men det er jo en smagssag. Jeg havde aldrig hørt, eller det havde jeg nok. Jeg har altid været glad for tegne male noget, men jeg havde faktisk aldrig sådan rigtig haft bekendtskab med neokolor. Det har været almindelige farveblyanter, jeg har leget med fra den gang, man gik i skole. Nu må jeg nok sige, at jeg er blevet solgt lidt i forhold til at farvelægge lidt med det her. Nu skal jeg bare have investeret i nogle motiver, jeg kan farvelægge. Jeg har lidt, men dem jeg har, dem har jeg faktisk delt med jer. Og det er gummiabans alle sammen på nær en guldsmed, som jeg ikke ved, hvor jeg er fra. Den fik jeg i en eller anden gave på en eller anden kreamesse en gang. Men ligesom før, så leger vi bare lidt med farverne, og vi bestemmer jo selv, hvor meget eller hvor lidt vi vil have på. Den her behøver jo ikke at være lige så mørk i farverne, som den anden var. Så jeg skal have lidt blåt her. Og vi prøver også med penslen her at lave det der, hvor vi hentede farven i bunden af vores neokolor. Det synes jeg også lige, vi skal prøve at gøre med en pensel. Jeg skal lige den der gille lidt mørkere. Den får det her. Se, så tager vi igen noget vand og lægger vand op i spidsen af vores farve. Og så laver vi cirkelbevægelser for rigtigt at få opløst vandet sammen med farven. Der er også nogen, de gør det nede på skrivesiden af den her farve.
Jeg har bare set nogen gøre det på nettet, hvor de gør det heroppe, og det synes jeg var meget mere smart, end at gøre det op på den side, hvor vi kører farve ud hernede. Nu har jeg rigtig intens farve her på min pensel, så nu skal jeg jo selvfølgelig være lidt mere forsigtig med, hvordan og hvor jeg putter det på. Så nu lægger vi lige sådan en skyggekant hernede. Og lige et par enkelte strøg sådan lidt nedad her. Så får vi ikke lige så meget farve på som i den anden. Og I kan jo godt se, jo mere spids min pensel er, jo bedre. Og jeg er ikke inden for stregerne, kan jeg hilse at sige. Nu skyller jeg så farven af og kun tager vand på. Og så kan jeg jo nu flytte den her farve lidt ud og få noget mere akvarel fornemmelse i det her. Så skal vi passe på, at vi ikke får for meget. Så jeg skyller lige farven ud og dupper den her over i et stykke køkkenrulle. Og blender lige farverne lidt her. Så vi ikke får de der lidt skarpe kanter, trækker farven lige så stille ud. Det er faktisk nemmere at trække farven ud med en pensel. Eller ikke med en pensel, det var forkert sagt. Når vi er på ikke akvarelkarton, så er det faktisk nemmere, når vi har intens farve hentet i bunden af vores neokolder. Og igen, når den her er tørt helt op, så kan jeg jo hente noget mere farver at sætte på, eller give mere vand og derved fjerne noget af min farve. Jeg kunne godt lige tænke mig at få en lille bitte smule endnu. Den er ikke helt tørt op på farven, så vi kan hente lidt her. Også på den der skal også lige have en lille smule. Så har jeg lavet to forskellige fisk. Nu ved jeg ikke, hvilket øje en fisk har. Men jeg synes faktisk, at øjnene er meget hvide. Og jeg synes også lige, at jeg mangler lidt farve her bagåret. Så der tager vi lige og får en lille smule lagt på. Sådan. Jeg finder lige mit farvekort, som jeg har lavet. Og så prøver jeg at finde en eller anden farve. Der er en, der hedder noget med hud, tror jeg. Flesh. Er der en, der hedder ochre? Ochre. Jeg ved ikke, hvad man siger alt det her. Det er heller ikke en sprogprøve. Det er en farveprøve. Jeg tror, jeg tager den, der hedder flesh. Så skal jeg finde en, der kunne hedde flesh. Det kunne være den her. Det var egentlig også det, der lidt var min tanke. Det var faktisk at lave noget karton på et tidspunkt, som jeg kunne bruge til ansigter. Nu lægger jeg lige noget af det her flush hernede. Den kan være lidt svær at se. Og så tager jeg min pensel, og nu mit vand er altså blevet godt blåt. Her tænker jeg godt, I kan se det. Men det gør jo ikke noget. Det er jo stadigvæk vand. Men jeg får selvfølgelig lidt af det blå herover, ellers så skal jeg have helt rent vand. Og nu ved jeg ikke, hvad det er, jeg får ud af det, så nu er det sådan lidt et sats. Det var nok ikke nok. Vi skal lige have noget mere farve. Vi får lige en ordentlig gang smørelse her, og så henter vi denne her uden for meget vand på, og putter lige lidt farve ind i øjet. Øjet skal vi så bagefter have gjort lidt mere intens med den sorte, tænker jeg. Jeg giver også lige lidt herover. Det var ikke nok. Så tager jeg trikset her, ligesom vi gjorde før. En dråbe og cirkelbevægelser. Det var ikke ret meget dråbe, jeg satte på. Men så får jeg også den mest intense farve. Hvis jeg kan få den på, det kan jeg ikke. Vi dupper lige en gang, så vi får noget af alt vandet væk, jeg havde fået på. Jeg tager lige lidt mere her. Og ellers så har jeg jo lov til at finde noget rent vand, hvis det ikke rigtigt vil, så er det, nu begynder jeg at få farve op på min pensel.
hvis jeg starter herovre i min akvarel, det er ikke sikkert, at I kan se det her, måske uden for billedet, så har jeg ikke lige så meget vand på den her. Sådan. Men vi mangler lige den sorte, så jeg tager lige og dupper lidt vand ud af min pensel, og så tager vi lige den sorte og giver lige lidt her ved øjet. Og lige et par sådan småstreger hernede. I var der altså mange, der kigger med. Sådan. Jeg skal også lige have her, synes jeg. Oh, der hoppede vi lige uden for rammen igen. Men det er jo det, der er okay ved sådan noget her. Og hvis man kommer for meget uden for rammen, så kan man jo lave farve på baggrunden. Se, det her, det var to. Jeg skal lige have lavet det her akvarel og lidt sort, efter jeg puttede noget farve på igen, så vi giver det lige lidt mere. Hvis det ikke bliver, som jeg gerne vil have det, så kan man jo altid tegne med en vandfast tusch bagefter af en eller anden art. Så kan man strege op på det, jeg tør lige her og tør af. Og fjerner lige det her, sådan. Så kan man altid tage en eller anden tusch. Jeg har noget her, der er, jeg skal lige tjekke. Står der ikke det? Jo, waterproof. Så kan jeg jo tage den her, og så kan jeg line op, hvis jeg nu synes, at jeg har en streg her, jeg gerne vil have lavet kraftigere. Eller fordi jeg måske gerne vil udligne lidt, at jeg har fået malet lidt ved siden af. Så kan jeg jo lige fremhæve stregen, så man ikke ser, at jeg har malet ud over lige så meget. Fordi jeg nu har fremhævet min streg her. Og så kan vi lave et mere sort og intens øje. Det gør vi også lige her. Den er ikke lige så tør. Og så tager jeg lige en hvid. Og så giver vi den lige lidt highlight herinde. Hvis jeg kan få den til at virke, skal jeg lige tjekke, det gør den. Så highlighter vi lige lidt inde i øjet, som der var i forvejen. Sådan. Så er der en anden ting, jeg lige vil nævne. Nu vi har lavet de her to fisk. Den her fisk, den har så nogle prikker rundt her. Og det kan man lave med alt muligt ink, som man kan sprøjte med. Jeg har købt det her Archival Brilliance. Det vil sige, det blander sig ikke med min farvelægning, fordi Archival, det var fast ink. Skal lige prøve at se, om jeg kan holde den stille. Der. Den er også købt hos Ællingen. Og det man simpelthen gør, det vil jeg ikke vise her, men den måde vi gjorde det på kurset. Man tog en lidt bredere pensel, dyppede ned i inken. Det er det der med sproget. Og så tog man en anden pensel. Nu tager jeg lige en lidt større, som der ikke er noget på. Nu har jeg farve på den her. Den sorte, det er den, vi havde stikket ned i. Og så gør man simpelthen, hvor man holder her, og så slår man. Men det er vigtigt, at man ikke sådan slår lige så stille. Man slår til, laver så nogle hurtige slag, så vil den lave de bedste splattere, som bliver sådan noget som det her. Og så er der alle mulige forskellige teknikker til, hvordan man kan indramme. Her lærte vi noget af Jeanette. Det kan vi også gøre på et eller andet tidspunkt. Men det tænker jeg ikke lige bliver i denne her film, fordi den synes jeg, vi koncentrerer os lidt mere om farvelægning. Har I mod på, at jeg laver en fisk mere? Og jeg ved godt, der er 10 minutter tilbage, 12 minutter tilbage, så har jeg brugt den time, jeg havde sat af. Men vi kan godt fortsætte, hvis I gerne vil se mig lave noget mere fisk på henholdsvis akvarel og plain cut.
så kan jeg lave en i grønne nuancer, eller jeg kan lave en i sådan lidt lilla lyserød nuancer. Jeg havde kun én slags lilla, så derfor så tænkte jeg, at jeg kunne lave den i både og. To stykker ja tak. Jamen, så laver jeg bare et billede mere. Har I ønske om nogen farve? Jeg skulle lige have noget drik. Og mere ja tak. Er I til grøn eller til lilla lyserød? Grøn? Grøn? Lilla? Kan vi se, om der er flere, der vil skrive? Grøn. Der er mest stemning for grøn, så det bliver grøn, vi laver i også. Og så kom lige de lilla af. I er til både over, grøn og lilla. Nå, vi tager i hvert fald lige den grønne, så kan vi se, hvor lang tid det tager. Nu behøver jeg nok ikke at forklare lige så meget, tænker jeg. Så igen, en akvarel og en play and cut. Sådan. Så ligesom før, så skal jeg have noget lysegrøn. Eller ikke ligesom før. Jeg skal have noget lysegrøn. Det var den, der hed 245. Så har jeg en anden grøn, den hedder 220. Og en sort, den hed 009. Og så er det egentlig det samme, jeg gør som før. Nu er mit vand blevet meget blåt, og jeg sidder her på første sal og har ikke noget vand, så nu kunne jeg jo tage de her lidt billige vandpensler. Jeg skal lige se, om der er noget i. Det er der ikke, men det fylder vi så bare i. Den her har, den er lidt bredere, den kunne vi måske også godt bruge. Eller lidt større hedder det. Den her, den er for stor. Sidste gang var der en, der var sådan lidt i forhold til vandpensler. Vandpensler skal jeg bare dreje rigtig vej. Består af, ja, den her ser så lidt anderledes ud, men den har sådan en inderkerne hernede, og så er der røret her, man putter vand i. Jeg kan lige vise den anden bagefter. Og jeg tager en sprayflaske typisk, og så sprøjter jeg vand i, for der skal ikke så meget i. Så er den fyldt op. Det er den nu. Og så skruer jeg den her på. Nu kan vi lige tage min Nuvo, fordi Nuvo er en lille smule anderledes. Nuvoen, når man skiller den ad, så har den sådan et langt rør. Det her rør skal I ikke pille af. Det skal blive siddende. Det er denne her, vi putter vand i. Så denne her del gør vi det samme som før. Trykker noget vand i. Selvfølgelig ikke helt op til kanten, for når vi stikker det her rør i, så vokser vandmængden ned i bunden. Sådan. Og så sidder der en eller anden farvet dims på, når man køber dem. Det skal man huske at pille af. Men ellers så kan jeg jo bare begynde at lege. Vi tager lige vores akvarel del først her, og jeg bruger lige en billig vandpensel. Jeg skal lige have den våd. Skal lige have noget vand ud. Sådan. Og så henter jeg igen en farve. Den her, den er sådan lidt over i det gulgrønne. Og ligesom før bestemmer jeg jo selv, hvor meget farve vil jeg putte på. Og så længe det var akvarel, så kunne jeg udvande farven. Bliv ved med at tilføje ny frisk vand. Ikke hvor jeg trykker herover. Jeg skal ikke trykke på min vandpensel, når jeg er herover. Ikke det her farvelægning. Jeg henter mit vand herover, trykker på den uden for billedet. Nu tror jeg lige, at jeg laver farver øjet med her. Med den her svage farve. Og jeg henter jo bare noget mere farve, hvis jeg synes, at det ikke er nok. Men jo mere jeg trækker ud, og jo mere jeg bruger mit vand til at trække farven ud, jo sværere bliver den. Vi skal lige have lidt mere af den her.
Jeg tager lige lidt vand ned i min farve. Og får farven ned på mit akvarel her. Sådan. Hov, der var jeg på vej over i den anden grønne. Det er for tidligt. Vi skal lige have denne her. Fyld sådan lidt over det hele. Så undgår jeg i hvert fald at få helt hvide felter. Det har jeg ikke lyst til at have. Sådan. Det næste, det er så jeg går over i min anden farve. Jeg kan jo tage den her lyse og tage den med over i den grønne. Og jo mere vand jeg tilføjer, jo mere udvandet bliver den her farve. Så nu starter vi lige med at lægge sådan en lidt kraftig udgave her. Og så sørger jeg for at have godt med vand herover, og så flytter jeg igen på farven og får den mere sådan akvarelblandet og fadet sådan lidt ud. Så jeg ikke får de der skarpe steder, man måske ikke vil have. Og vi tager igen her og putter lidt hernede i samlingerne og henter vand og flytter det længere ned i forhold til vand. Og synes jeg fik for meget farve, mere vand på, eventuelt lige dup med et stykke køkkenrulle for at løfte noget af farven. Vi tager lige lidt her ind i sådan kernen og flytter det ud af. Det er selvfølgelig nemmere at farvelægge på akvarel. Men jeg synes, det ville være synd, når man ligesom siger, at det kan jeg ikke, fordi jeg ikke har akvarelkarton. Og ellers så hold øje med Rema og Lidl og Netto, hvad de hedder alle sammen, når de har malebøger eller malerblokke med akvarelfarve. Så gå ned og investere til en noget billigere penge. Nu tager vi lige lidt mere kraftigt farve igen her. Og ligger lige nogle steder. Og man kan jo bruge stempelmarkeringen her som guideline til, hvor vil jeg have den der mørke farve. Og når vi så har lagt den på, og den har siddet lidt her på akvarelkartonet, så kan jeg fade den noget mere ud, hvis jeg gerne vil det. Det er også lidt sådan fedt, at nogle af de her er lidt mere mørke. Så lige noget mere her. Og man bruger altså mikrolet af de her farver, som man har til rigtig lang tid, skal jeg hilse at sige. Så nu laver vi lige noget her. Tag lige noget vand. Og så kan jeg lige fade den her lidt mere ud. Sådan. Henter lige lidt af det her. Lige have lidt mere farve hernede. Og jeg vil have noget mere. Så tager vi bare noget mere. Og henter farve. Og lægger noget mere på. Så vi kan blive ved og blive ved og blive ved. Lige indtil den er præcis som vi gerne vil have den. Og det er enormt afslappende. Da vi var på det her kursus, der blev mega stille i lokalet, skal jeg hilse at sige. Og det er kun fordi, jeg ved, jeg er live, at jeg sidder og plapper løs her. Ellers så ville der være enormt stille herinde også. Fordi det er simpelthen så terapeutisk at sidde og male. Nu har jeg lige gjort min vandpensel lidt mere våd, og så de steder, jeg ligesom lagde ekstra farve på før. Der bruger jeg lige min vandpensel til at flytte lidt på farven. Så tager lige lidt af det her ekstra.
Og kunsten er jo at stoppe, imens legen er god. Og jeg kunne jo godt tilføje en tredje farve, hvis jeg ønskede det. Så tager jeg lige noget vand og tager lidt af det sorte. For lige at ligge lidt. De behøver som sagt ikke at være helt ens. Så nu vil jeg have lidt sådan puttet ind nogle steder her. Og ellers så brugte vi det sorte her til at lave rammen rundt om billedet. Så. Og noget vand på. Og så fader vi lidt ud i det, så det ikke er så markant. Så det bliver til sådan nogle skyggeeffekter mere, end det måske bliver til en farve. Og jeg kunne godt tænke mig, at den blev lidt mere intens, så nu tager vi lige og putter en dråbe herop. Og får lige hentet noget farve. Og så vær lige uden for billedet. Ja, jeg synes også, at de er fantastiske at arbejde med. Og jeg skal også lege med at lave baggrunde. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Om jeg får lavet noget godt eller noget skidt. Jeg tager lige lidt mere sådan stærke farver i her. Den skal ikke være så, hvad hedder det, fersken farvet. Og jeg tager lige lidt mere her og giver den lige lidt stadigvæk. Og så bruger vi bagefter vandet til at viske det lidt ud. Og der er lidt sted der, hvor den er lidt fesen. Og så tager jeg nu godt med vand på. Og så fader vi lige lidt her, hvor det er, så det ikke ser alt for kunstigt ud. Også lidt herop. Og så rører jeg lige uden for billedet, så vi prøver lige at se, om vi kan nå at få det væk med en køkkenrulle. Det kunne jeg ikke. Jeg tager lige noget frisk vand her. Og så tager vi også lige en frisk pensel, og så putter jeg lige vand herude. Nu flytter jeg lige på lidt mere farve, men det går nok. Jeg putter vand på, og ligesom før, så tager jeg et stykke køkkenrulle og lægger ovenpå. Og så er mine misære væk. Det der var bare en snavset ting. Her er der også lidt. Hov. Der har jeg fået alt for meget farve på. Men vand, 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 køkkenrulle, og vupti, så reparerer vi vores male meget uden for billedet ret hurtigt. Nu skulle jeg til at farvelægge med selve kridtet. Det kan man altså også. Det er bare ikke lige så nemt, synes jeg, at vaske kridtstregerne ud, eller hvad man skal sige. Jeg fader lige lidt her. Jeg synes altså lige, jeg mangler lidt farve over på den der. Så lidt mere farve og lidt mere farve. Og lidt mere farve. Så synes jeg egentlig, at den er blevet okay. Uh,
Hvad siger I? Er det ikke fint? Så laver vi en på almindelig plain cut. Den gik egentlig meget hurtigt, den her. Farve. Og vi starter med den lyse. Og får godt med lys ud over det hele. Og jeg gør det også lige ind over øjet, simpelthen bare for at jeg ikke ender ud i at have et helt hvidt øje sammen med den her farvelægning. Begynder farven at fade ud, fordi at jeg ikke har så meget farve tilbage herhenne, men jeg har stadigvæk vand i min vandpensel. Ikke fordi jeg ikke trykker på den, så jeg ikke tilføjet nyt vand. Vi tager lige lidt mere farve. Og man kan jo stort set ikke se, at jeg har brugt de her farver. Så der er til mega lang tid. Hvor længe var det, Connie? Du sagde 10-20 år, du havde haft dine. Så kan I jo selv se, at de kan holde længe. Selvom der er nok et par enkle der, der er blevet skiftet ud undervejs. Men man bruger ikke så meget af selve farvekridtet her. Så har vi lagt en base. Og så tager vi nu noget vand og den næste farve og blander. Hver gang der er en sort plet, I kan se, jeg har nogle sorte pletter her, så er det noget af farvekridtet, der ligesom ligger nede på min plade. Og jo mere vand jeg tilføjer på den, jo bedre får jeg opløst farven, fordi der er jo farve i den klump, der ligesom ligger. Man kan faktisk også spidse sine farver, og så bruge det, man spidser af, til at lave sådan en farvepalet med. Det giver jeg mig ikke i kast med endnu, fordi lige nu er vi kun på begynderstadiet, på legestadiet her. Man har lavet en del af de her fisk, så tænker jeg, at man bliver sådan lidt mere rutineret i, hvor skal jeg lægge farven, hvor meget farve skal jeg have, og hvordan synes jeg, den skal være. Nu er jeg oppe på min femte fisk, så jeg ender jo med at blive prof på et eller andet tidspunkt i fiskefarvelægning. Men det fede er jo ved det her, det er, at de ikke bliver ens. Ja, du har bare købt nogle ekstra nogle farver, du ikke havde. Altså, det tænker jeg også. Der er jo papir på de her farver, så hvis man begynder at bruge dem nedad, så piller man jo bare papiret af. I hvert fald på dem, jeg har købt. Mine er jo nye, de er i hvert fald ikke gamle. Der kan man sådan tage papiret af i sådan et lag af gangen, så man ikke tager hele... Hvad hedder det? Hele teksten af. Der er simpelthen sådan nogle pile her, og der kan man tage fat herude. Nu vil jeg ikke gøre det, men simpelthen rive, og så tager man cirka af hertil. Og det kan man gøre hele tiden derudaf efterhånden, som den bliver brugt. Så hentede jeg lige lidt sort. Det var ikke lige planen, men det blev det. Så skulle den ikke have lidt mere intens et eller andet sted? Behøver ikke at ligne den anden. Så hvis vi nu ligesom siger, at den her den har mere farven hernede, og vi udvasker den måske heller ikke lige så meget, som vi gjorde i den anden. Og vi skal også have det oppe i toppen. Det bliver jeg nødt til. Bliver nødt til at have lidt her. Og
Og så kom jeg lige uden for billedet. Det må jeg lige prøve at se, om jeg kan hente med noget vand på en play and cut. Så vi udvander herude, tager vores køkkenrulle og henter farven. Og knækket på midten i kampen, så ja, det kunne jeg så godt forestille mig, at I godt kunne. Lige nu går det meget fint med mine. Var det den her, jeg havde gang i, eller var det den her? Det kan jeg jo ikke huske. Vi tager den lille her igen. Og henter lige lidt farve. Den her, den er lidt mere sådan fisen i farven, men det gør jo heller ikke noget. Så tænker jeg, at den også er ved at sådan være der, hvor at der ikke behøver så meget mere. Skal lige have fadet det der lidt ud. Og så kommer jeg udenfor igen. Det går godt sus. Lige med noget vand her og lige vasker af herude inden. Vi kan også godt lidt mere der. Så det gik ikke super godt herude, men man kan ikke vinde hver gang. Så tænker jeg, at den her ikke skal have meget mere, fordi så ender jeg med at få det ødelagt, så jeg fortryder. Der, hvor jeg har lagt min farve, siger hun og fortsætter. Så. Skal vi lige nå en lilla og lyserød også, tænker jeg. Så er der nogen, der bliver glade. Jeg flytter lige de her over. Og tager lige de to andre ind i spil her, og skal lige have et nyt stykke køkkenrulle, og vi skal også lige have noget sort her. Nu glemmer jeg at sige noget. Nu blev det for intens. Så jeg kan også lave lidt hernede i spidserne. Det skal den lige have, den her. Den skal lige have sådan en hele vejen hen i spidserne. Så ligner den heller ikke helt den anden. Sådan. Og her. Og her. Så vi må have nogen til at lave nogle flere sådan fede motiver, man kan farvelægge, tænker jeg. Det er ikke noget, jeg har undersøgt så meget om, hvad der er og ikke er. Men skal vi farvelægge noget, så bliver vi nødt til at have nogle forskellige billeder og farvelægge. Fordi vi ikke bliver ved med at lave fisk. Så tænker jeg, at den her, den er fin. Så vasker vi lige tavlen ren her. Og så hopper vi over i tøsefarverne, og I skal nok få lov at se dem alle sammen, inden jeg lukker helt ned, og jeg lægger også nogle billeder op. Nyt køkkenrulle, så jeg ikke får blandet mine farver for meget. Men her er de to. Denne her er akvarel. Denne her er play and cut. Så ud til siden med dem, og så tager vi en akvarel, en play and cut og mine to farver. Og det er lidt spændt på, hvordan de kommer til at spille sammen. Fordi jeg simpelthen bare sidde og valgte nogle farver og tænkte, de her to skal jeg prøve sammen. Og vi skal måske have lidt sort.
så det laver vi også en lille en af. Og så kunne vi jo, vi kunne også lave en, det gør vi lige her, vi laver lige sådan en, hvor jeg har to lige ved siden af hinanden, som jeg kan blande. Og så sikrer jeg mig lige, at min vandpensel er løbet tør, selvom, eller blev ren, selvom den stadigvæk er grøn i spidsen. Så starter vi med den lyserøde. Og får lige noget vand. Den skal ikke være for mørk. Nu opløser jeg lige sådan lidt farve, der sidder her i klump. Og så prøver vi at se, hvor lyserød den blev. Og ellers så putter jeg noget mere vand på, hvis jeg synes, at det ikke var nok. Men vi lægger lige bundfarven, ligesom vi gjorde på de andre. Man behøver jo ikke gøre det ud over det hele, hvis man godt kan lide, at den har nogle steder, hvor den slet ikke har farve. Men jeg kan godt lide, at den ligesom sådan hænger lidt sammen farvemæssigt. Og jo mere vand jeg tilføjer, jo mere udflydende bliver min farve. Eller udvandet. Udflydende, det var dog et sjovt ord. Og nogle gange så laver man altså sådan noget vrøvle noget, når man bare sidder og snakker. Så har vi lige de sidste her. Finder, så tror jeg har været hele vejen rundt. Og lige nu henter jeg bare det sidste farve, der er lige her, uden at tilføje det noget nyt. Sådan. Så har den fået svagt farve. Vi laver også ligesom før, laver lige øjet svagt lyserødt. Vi tager lige lidt mere. Sådan. Og så kan jeg jo begynde at tage lidt mere intens farve. Ikke blande det lige så meget med vand. Og igen, give det lidt det ene sted, det andet sted. Og hvor jeg nu synes. Og så fade det ud med vand. Sådan der. Og så tager vi lige lidt mere herover. Og fader det ud med vand. Og lidt mere. Den fader ud helt af sig selv i det, jeg trækker farven ud af. Så der behøver jeg ikke at tilføje så meget vand. Vi gør lige det samme her. Sådan. Så har vi jo den her blandingsfarve. Den blander vi nu lige sammen. Og så putter vi lidt af den på os. Den er så lidt over i det lyserøde, sådan en lille fornemmelse. Så. Jeg ved ikke, om der er nogen, der skrev noget. Så følger jeg op på det her, når jeg lige får kigget op. Nu er jeg travlt optaget af at farvelægge. Og jeg kan se, at vi er der stadigvæk rimelig mange på. Så skal vi altså også have den der lilla med. Sådan. Så prøver vi at lægge lidt lilla i. Det kan man godt. Det er egentlig en okay farve at lægge i her. Hej Dorte. Sådan. Det er lige Dortes farver, jeg har gang i her.
tror, jeg skal have lidt mere lilla. Så den henter vi lige og putter lige herned. Og putter vand på. Så bliver den lige lidt mørkere igen. Og vi skal lige have noget vand. Så vi lige kan fade den farve ud, der er her. Den er sådan lidt skarp. Så den bliver lige nødt til at give sådan en tur her. Sådan. Og igen, så kunne vi gøre, som vi har gjort på de tidligere. Noget vand op i dutten. Og køre rundt, køre rundt, køre rundt. Det var ikke så meget vand. Jeg tager lige en dråbe hernede. Sådan. Og køre, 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 køre. Så vi rigtig får en stærk farve op i penslen. Og så kan vi så lægge noget skygge, og der er selvfølgelig mere vand på, så det skal jeg være lidt opmærksom på. Ligesom før. Ja, det er lidt mere intens, det der kommer ned nu. Og det kan jeg så flytte ud ved at tilføje noget frisk vand. Jeg tager lige lidt af farven af her. Og så kan jeg begynde at trække den. Og lidt her ved øjet. Og Sus, hun bliver stille. Vi skal lige have lidt mere farve sådan her nedad. Jeg tager lige lidt her. Så det ikke bliver for fesen herude for enden. Så. Den synes jeg da egentlig også blev meget god. Og det var så på akvarel. Og jeg tjekker lige. Yes, den er nemlig også blevet fin. Så hopper vi over og gør det samme på plain cut. Så jeg skal lige have mine nye farver på igen. Lyserød. Lilla. Og en kombi af lyserød og lilla. Sådan. Og så har vi stadigvæk lidt sort, det kan vi så løbe efter her bagefter. Vi tager noget lyserødt. Jeg skal lige have lidt mere vand i. Sådan. Så trækker jeg den lidt herud af, hvis jeg synes, den blev for skarp farven. Så trækker jeg den væk fra ligesom basisstedet, jeg har lagt min farve på glaspladen. Fordi så får jeg ikke opløst noget mere farve, så den bliver stærkere og stærkere. Nu bruger jeg lidt af det farve, der er i min pensel her. Og jeg farvede også bare ind over øjet, så det ikke er sådan et lyst, kedeligt øje. Og igen play and cut, så jeg skal være lidt mere forsigtig med min mængde af vand. Ret hurtigt at sidde sådan og farvelægge. Når jeg nu har gjort det nogle gange, så har man sådan lidt mere håndelag for, hvad det er, man sidder og leger med. Og man starter jo bare med den lyse og gør det forsigtigt, forsigtigt, forsigtigt. Lad være med at putte for meget på til at starte med. Det kan vi altid intensivere ved at tage mere farve og mindre vand. Og så igen begynde at lægge nogle farveting et eller andet sted, hvor man nu synes.
her. Og vi tager lidt mere her. Jeg skal lige have lidt mere lyserød. På de andre dele. Den var der. Og så er der den her blandingsfarve. Rundt med den. Tilføj noget vand. Tag de her sorte, mørke pletter, der er, fordi det er jo simpelthen farvestykker af farven, der ligger her. Det vil lige så godt få opløst, fordi det giver farve ned til vores element her. Forstærker farven lidt. Og se, det var igen den her lidt mere sådan lilla prægede farve, vi får her. Uden at den er sådan helt lilla, så har den bare et lidt andet skær end den lyserøde, synes jeg. Vi kan lige tage lidt mere lilla her og føre over i. Sådan. Og jeg sidder jo bare og klatter lidt her og der, og ikke så meget system, jeg leger bare. Det er det, der er fantastisk ved akvarel. Lege, lege, lege. Og så synes jeg også, det er fantastisk, at der er nogen, der har det i forvejen, som kan bruge, hvad de har. Vi laver lige en lidt mere intens ting her. Henter lige noget væske op hernede fra. Og så kører vi i farven. Og nu skal jeg huske, at jeg ikke kan være lige så voldsom hernede, fordi at det her, det er jo play and cut. Så jeg kan ikke suge lige så meget farve op hernede, som jeg kunne i den anden. Så jeg prøver at være sådan lidt mindre, men det er ikke sikkert, at det bliver det. Vi prøver os frem. Jeg ikke skygger for mig selv her. Så. Godt lige sådan en lidt hernede af. Og så tager vi vand. Godt med vand. Og så begynder vi at fade lidt ud i det der lidt mere intense, vi har lavet. Så det ikke er så markant der, hvor farven er. Vi skal have det fadet ud. Vi skal have noget akvarel effekt. Så tilføj vand. Og flyt på farven. Jeg skal lige have lidt mere der i kroppen her. Der må det godt være lidt mere intens. Også få lidt her i kanten. Og jeg er lidt inde i billedet, og jeg er lidt uden for billedet, eller hvad det hedder, altså inden for motivet og lidt uden for motivet. Og der kan jeg jo prøve igen og se, om jeg kan det. Det er bare ikke lige så nemt på play and cut. Jeg skal lige have min pensel ren og have noget rent vand. Og så putter vi vand på her uden for billedet, eller uden for stempelmotivet. Og så tager vi mit køkkenrulle, og så dupper vi her i kanten. Og ser om vi kan få taget lidt af farven. Der havde jeg også lagt noget, som vi ikke vil have. Væk med det. Og heromme skal jeg lige have givet en ordentlig balje vand her. Og det er stadigvæk bare plain cut. Det virker bedre på akvarel. Men jeg kan godt redde en god del af mit
farve, jeg får kastet udenfor. Eller også er det bare mit syn, der er blevet dårligere, så man på den måde kan snyde lidt. Jeg skal lige have noget vand herind. Og så tager vi igen med min køkkenrulle her og prøver at... Den var nok lidt for intens herinde, til jeg kan flytte den. Men pyt med det. Så tænker jeg, at jeg er ved at nå dertil, hvor at jeg ikke vil gøre så meget ved motiverne. Jeg kan bare se, der var lidt her, jeg vil flytte lidt på. På min akvarel ting. Så tænker jeg, at det var mine udgaver her. Jeg skal lige finde en våd serviet og tør af. Nu glemte vi den sorte del, men pyt med det. Sådan. Og jeg tager lige et stykke her og tør af, så det ikke er vådt. Og dem her, dem, hvad hedder det, kan man jo bare sprøjte igennem, eller hvad det hedder. Altså tryk på vandet og simpelthen få gjort dem rene. Altså jeg vil simpelthen bare køre noget vand ud og sige, hvis jeg ikke får farve på mit køkkenrulle, og det gør jeg ikke, så har jeg taget det farve ud, jeg kan. Ellers så skal de i hvert fald stå i vandopløsning i længere tid. Og det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Så jeg lukker bare, og så er penslerne klar til på et andet tidspunkt. Væk med dem, og væk med mine farver. Så kan vi lige kigge på billederne. Sådan, jeg zoomer lige, hvis jeg kan, den rigtige vej. Ikke sikkert, at jeg kan. Det er ikke altid, den vil. Det vil den heller ikke. Nå, jeg laver sådan en... Og tilbage igen, så plejer den nemlig at ville. Sådan, så er vi tilbage til normal størrelse. Så havde vi vores lilla. Vores grønne, de blå, og den gule, som jeg oprindeligt havde lavet. Så det synes jeg da egentlig er blevet super godt. Akvarel, det er de her tre. Og plain cut karton, det er de her tre. Og de er jo blevet meget forskellige og har hver deres liv, kan man sige. Men jeg synes egentlig, at det er fint. Så... Akvarel, plain cut, akvarel, plain cut, akvarel, plain cut og akvarel. Så det var min leg med neocolor farver. De her to. De her to. De her to. Og de her to, og så en sort nogle steder, hvor man nu synes, at de sorte passede ind. Så jeg tænker, at det var alt for nu, og tak fordi I kiggede med. Og I kan jo se, at jeg allerede har planlagt, hvornår vi skal farvelægge kolibrien. Den har slet ikke prøvet at farvelægge, så det skal nok blive interessant. Og blomsten har jeg også planer for, at vi skal farvelægge. Så det var alt for nu, og tusind tak, fordi I kiggede med, og her lige om lidt, så vil jeg uploade den til YouTube,
så man også kan finde den derinde under Neokolder 2 playlisten. Så tak fordi I kiggede med, og fortsat god søndag.